Og velkommen til. Det her er den første video i meget lang tid, men i dag der vil jeg meget gerne vise, hvordan du hækler øret på min elefant Elias. For at hækle øret, der skal du bruge en nålstørrelse 3,5, men lige i dag der bruger jeg en størrelse 3,0 og bomuldsgarn. Så er det ellers bare at gå i gang. Det allerførste du skal, det er at lave en luftmaskerække med 11 luftmasker. Så det starter jeg med. Så starter du i den anden maske fra nålen af, og du hækler i 9 masker hen med fast maske. Nu har du en maske tilbage, og der hækler du 4 fastmasker i. På den måde så får du drejet rundt om masken og kan hækle på den anden side. Hækler om på den anden side, og der hækler du i de næste 8 masker. Og i den sidste, der hækler du 3 masker. Nu afslutter du den første omgang ved at hækle 10 masker. Og det var den første omgang. Den næste omgang, der starter du med en almindelig. Så hækler du 3 i den næste. Og du hækler 2 i den næste igen. Så hækler du almindeligt i de næste 7 masker. Så hækler du igen 2 i den næste, og 3 i den næste igen. Og gerne lige beholder maskerne på, sådan der. Så hækler du en almindelig, 3 i den næste. To i den næste. Så hækler du 7 almindelige igen. Nu hækler du så 2 i den samme og 3 i den samme. Nu har du 36 masker i en omgang. Og de næste 4 omgange, der hækler du bare helt almindeligt en enkelt i hver maske. Så har vi hæklet 4 omgange med 36 masker. Her da vil jeg skulle vende arbejdet og nærmest knække den på midten. Så begynder det stille og roligt rent faktisk at tage form som det her øre. Men den 7. omgang, der skal du bare tage ind i hver 5. Det vil sige, at du hækler den 5. og den 6. maske sammen. På den måde så får du fra 36 til 30 masker. Så det vil jeg gøre.
1, 2, 3, 4 og en indtagning. Så har jeg fået taget 30 masker ind. Nu skal jeg egentlig bare hækle en enkelt omgang med 30 masker, helt almindeligt. Så har jeg fået hæklet en hel omgang, bare med fastmasker, og er faktisk ved at være færdig. Og når du sidder med det her, så kan det måske være lidt svært at se, at det rent faktisk er det her øre til elefanten. Men når du får hæklet den kant på, så bliver det lige pludselig meget nemmere at se. Men allerførst, så skal du lige slutte med en kædemask. Og så efterlader du lige et langt stykke, så der du kan montere det. Sådan der. Nu tager jeg bare lige en grå og starter et tilfældigt sted. Det gør det lidt nemmere op i hjørnet. Og så hækler du egentlig bare en helt fin lille kant med fastmasker. Og der er ikke som sådan nogen retningslinje. Du hækler bare, så det bliver en fin kant, og så den passer i den form, du nu gerne vil have øret. En kant hele vejen rundt, og skal egentlig bare lige slutte af med en kædemask. Og som du kan se, så begynder det lige pludselig at ligne meget mere i det øre. Når du så skal montere den, så får du lige lavet det lille buk op i hjørnet her, ved at selvfølgelig lige montere det på den måde. Det var alt for den her gang. Sådan her hækler du øret til Elias. Rigtig god fornøjelse.